til Jottebjerg. Her ved siden af mig sidder nok verdens heldigste kvinde, for det må være vidunderligt at være gift med Jottebjerg. Hvordan er det, når blomsterne vælter ned over dig og de søde ord? Hvornår har du fået blomster sidst? Det er nok cirka 10-12 år siden. Nej, det passer ikke. Du fik der en buket i går. Ja, så lige bare set fra den, som var blevet brugt til fotografere sammen med. Nå, jamen, det var da meningen. Jeg tog den med hjem, det er det ikke. Lad mig nu lige høre, Bio. Havde du været ude og købe den buket? Var det Nej, det har jeg ikke. Vi har lige været ved at lave en ny LP, ikke? Og der skal jeg jo cover på, som man siger, ikke? Ja. Og den skal hedde en buket fra mig, eller sådan noget i den stil, ikke? Og der skal man jo bruge en buket til. Ja. Ikke, og hvor skulle man gøre af? Så tænkte jeg, okay, så kan jeg tage med hjem til en Lise. Nej, det er uromantisk. Nej, det synes jeg ikke. Jeg kan godt sige, at Bjørn selv i morges, der han stod i sine korpebukser, og vi prøvede på det her. Så han dejlig ud. Nu har jeg også set ham i alle hans flotte uniformer, korpetøj og tirolertøjet, og jeg ved ikke, det sorte. Og ja. Hvad kan du bedst lide? Hvordan kan du bedst lide ham? Jeg kan godt lide ham, når han sådan er pænt klædt på i det der, og så i det sort. Ja. Er det ham selv, der går ud og køber ind? Nej, da. Ja. Nå, nu må jeg lige have sandheden frem. Bjørn, når du går ud og køber ind, hvad så? Hvad kommer du så hjem? Jeg vil gerne have sat pænt tøj, sådan at jeg synes, at sådan jeg ser lidt ungdommelig ud. Ja, jeg blev lidt ældre, jo. Kan det der med at købe? Jeg synes, det er flot. Er det ham selv, der går ud og køber det der? Ikke altid. Han skal have lidt vejledning. Ja. Er I nogensinde gået ud og købt noget helt alene? Ja, det har han været én gang. Har vi set ham på scenen i det? Nej. Og det kommer han heller aldrig. Han er en sådan lasseron for iste gang. Nej. Jo. Det kan vi jo heller ikke have. Jo. Men godt, nu har jeg jo hørt så, at du jo ikke får alle de der blomster og søde ord. Så nu har jeg besluttet. Ja, jeg har besluttet noget. Og det er, at nu skal Birger op og synge for dig helt alene. Alle andre kvinder i hele Danmark, de kan bare lukke ørerne et øjeblik. Det er en sang til dig, Inger Lise. Vil du være sød at gå op og synge 1000 røde roser, kun til Inger Lise? Selvfølgelig. Tak skal du have.